Her er en let og lækker opskrift lavet med butterbeans fra Dinkum Food. Bælgfrugterne kommer løsfrosne i kolli af 2 poser af enten 2,5 eller 2 kilo. Bælgfrugterne hos Dinkum Food er clean label, det vil sige uden tilsætningsstoffer. Vi hedder Emma og Emma, er kliniske diætister og har til daglig Instagram-profilen Velbæl, hvor vi har fokus på netop bælgfrugter. At have fokus på bælgfrugter i kosten og madlavning er godt for både din sundhed og for klimaet. I 2021 lancerede Fødevarestyrelsen nye kostråd, hvorunder et omhandler, at danskerne anbefales at spise 100 gram tilberedte bælgfrugter om dagen. For mest ud af tiden i køkkenet med Dinkum Foods færdigkogte løsfrosne butterbeans, som er ready to eat, hvorfor det både er tidsbesparende og vil kunne mindske madspild. Uanset om det er til en travl restaurant, cateringvirksomhed eller kantine, er butterbeans fra Dinkum Foods skabt til at imødekomme dine behov inden for food service. Bælgfrugter herunder butterbeans har et højt indhold af protein og kostfiber, og derudover et lavt fedtindhold. Det gør, at de er et godt fødevarevalg i en varieret kost, da de blandt andet kan bidrage til en øget mæthed. Bælgfrugter indeholder derudover også flere gode mikronæringsstoffer, herunder vitaminer og mineraler, som f.eks. zink, calcium, kalium, magnesium, fosfor og jern, samt forskellige B-vitaminer. Bælgfrugter er generelt ret neutrale i smagen. Butterbeans har, som navnet antyder, en mild og smøragtig smag. De er store og faste i konsistensen, men de kan, som i denne opskrift, både pureres og bages helt sprøde. Der er mange anvendelsesmuligheder med butterbeans, men de er gode i salater, spreads, gryderetter, kager, bagværk og meget mere. Det er kun fantasien, der sætter grænser for anvendelsesmulighederne med butterbeans. Du kan finde den viste opskrift på Dinkum Foods hjemmeside.